Den her, den kører derom. Eller så. Ja, det er det også. Jeg vil også. Nej, det skal du også lære noget. Så jeg får nogle tålmodighed til det er ikke sikkert. Der kommer nok vildt gang i det. Du burde ikke falde bagover. Ja. Det var det så en anden, der gjorde. Det er det vigtigt. Hvad så? Dyk, dyk. Ja, nu kunne du selv helt. Nå, det er hende igen. Jeg føler mig lidt populær lige nu. Det er godt at være en. Ja, en til. De der små lyserøde der, det er mine. Jeg vil gerne have med hjem igen. Så lille Nulle. Så er du bare der helt for dig selv. Nå, det er noget slet ikke. Nej, han vil slet ikke røre sig om på hovedet. Så skal man tage en nedenunder, for at han så er med på den.